on voodoo. Prove that we was fucking brutal. I'm talking crazy. Half past. Snakker du dansk, Kanda? Snakker du dansk? Hvad har du sagt til politiet? Ingenting. Jeg siger ingenting. Jeg hører ingenting. Jeg er som en lille kartoffel. Kan du se den her? Mm-hmm. Skal I huske, at du har set bedre? Mm-hmm. Kan du huske, hvad du hedder? Hvad skal lige til din indkom? Nej, den går ikke. Så er jeg Jens Ole. Mm-hmm. Det er nemmere for os at huske. Ja, det er meget nemme for alle. Tak. Mange tak for din. Ja, velbekomme. Mm-hmm. Hvis du ikke husker nu, så brækker jeg dine små bøssefinger. Og det sidste, du hører, det er den her. Så siger BANG! Jeg så kun en mand. Han velklædt på i tøj. Flot mand. Han ligner lige ham med gitaren i Queen Rock Band. Men så jeg hørte dem råbe en navn. En navn. Endetarme. Endetarme? Nej. Endetarme. Som ostemanden. De råbte det mange gange. Elmtaler. Eller Emmentaler. Elmtaler.